kirken. Og det kommer fra Salmernes bog 29, vers 1 og 2. Pris Herren, hele himlens Herre, for han har al magt og herlighed. Giv Herren den ære, der tilkommer ham. Kom til hans trone i tilbedelse. Amen. Amen. Jeg beder også lige for Katja. Tak jer for, at hun har vist for sig selv, for os, for dig, også for fjenden. Hun ønsker at tilhøre dig, hun ønsker at følge dig, hun ønsker at gå din vej. Og derfor så beder vi også om nu, at du vil fylde hende med din ånd. Din ånd og kraft, kære far, må fylde hende hver eneste dag. Hun må opleve, at du styrker hende og leder hende og giver hende mod og kraft til at kunne følge dig og følge efter dig, far. I Jesu navn. Amen. Amen. Så er det dig, Stina. Så er der nogen, der skal bede for dig. Det er Søren P. Jeg fik et ord, da jeg blev spurgt den anden dag, om jeg vil bede for os, Stina. Så fik jeg et ord, som jeg har delt med nogle andre. Det er jo 3 ord, der hedder, eller siger, her er jeg. Det er ord, som du har talt, ved at du har taget det her skridt her, og du har sagt til Gud, her er jeg, brug mig. Men det er også 3 ord, som Jesus han siger til dig. Her er jeg, og jeg vil hjælpe dig. Far, tak fordi, at du velsigner Stina i de skridt, hun har taget her. Far, tak fordi du bare er med hende som kvinde. Tak fordi du er med hende som mor. Og jeg beder bare om, at du bare velsigner hende i den beslutning. Far, jeg beder om, at du bare vil støtte hende. Jeg beder bare om, at du bare vil bakke hende op. Far, jeg beder bare om, at din ånd den bare må komme over hende. Takker dig for den frimodighed, som hun har. Og jeg beder om, at den frimodighed, den må blive ved med at være unik for Stina. At hun bare må blive ved med at være umiddelbar. Men at hun også bare må tale de ord for, og du må kunne tale til andre mennesker, far. Det beder jeg om i Jesu navn. Jesus, tak for Stinas frelse. Tak fordi du forløser tjenester ind over hendes liv. Tak fordi hendes hænder de skal sætte mennesker i frihed. Tak fordi hendes tale skal sætte mennesker i frihed. Far, jeg vil proklamere vækkelse ind over hendes liv. Jeg taler til alle åndsmagter. Stina er en kongedatter, og hun hører Jesus Kristus til. Bed om, Helligånd, at du vil være over hende. Du vil lede, og du vil guide hende. Du vil sende hende til mennesker, der har brug for læge. Tak, far, at hun skal få lov til at se mægtige mirakler igennem hende. Far, forløs hende. Sæt hende ud til mennesker, der hungrer og skriger efter dig. Lad hende tale profetisk ind i deres liv med visdom, med kærlighed og med omsorg. Far, lad det smil, vi andre bliver mødt med af hende, lad det også bare blive givet til hele verden, far. Det er et smil for dig. Bed om, at du vil forløse hende. Giv hende lægedom, giv hende visdom til at være mor, til at være den, som du har skabt hende til at være. I Jesu navn. Amen. Jeg vil sige det. Bare tage imod, Stina. Så skal vi bede for Marianne, og det vil Tove gøre. Tak, far. Vi beder dig for Marianne. Vi takker dig for hende her. Vi takker dig for, at hun er dit barn, og hun er elsket af dig. Og tak fordi, at du fylder hende med din Helligånd. Som dengang pinsedag for mange år siden, du fyldte dit folk med ildtunger og med din Helligånds ild her. Så beder vi om nu, at du også vil fylde Marianne med din ild, med din Helligånds ild, at hun må mærke dit nærvær i Jesus. At du er levende til stede i hendes hverdag, også i de udfordringer og begrænsninger, hun føler, hun kan have. Og far, tak fordi, at du kommer og rører ved hendes hjerte og giver hende et knus. Beder dig om, at hun må mærke din kærlighed hver eneste dag. Og vi beder dig også lige nu for Bøje. Tak fordi, at han også er dit barn. Tak, Jesus, at du elsker hende. Hun er liv. Ja, himmelske far, vi takker dig for Marianne. Vi takker dig fordi, at du har mødt hende på ny, kære far. Tak fordi, at hun har tilhørt dig altid, men hun kommer tilbage til dig, far. Tak for det nye, det gamle er forbi, når nyt er blevet til. Tak fordi du skaber nyt og gør nyt, far. Følg hende med din kærlighed.
kærlighed og din kraft, far. Genopret det, du har begyndt med fortsat, og lad din vilje og din plan komme til udtryk i hendes liv. Forbøje os i Jesu navn. Vi er fyldt. Amen. Amen. Tusind tak. Vi må gerne... nogen her tror, der skal bedes lidt mere for lidt senere, men det nu ser vi lige til det. Kan vi give dem en stor hånd?